Hej sammen, velkommen til. Det er Will, det der. Velkommen til. Parkourfail! Vi skal lave noget sjovt i dag, det bliver så fuck. Hvordan har du det, Alex? Ikke så godt. Det ser totalt dumt ud. Ja, Altså. fordi Hey, de her ikke, dem kan man kun få i Sverige. det giver fucking ondt i min røv, mand. Man kan kun få dem i Sverige. Røg med det. Fuck, det så griner du. Okay, hvad skal jeg lave? Vi laver et eller andet. Jeg hopper ud i busken. Ja. Okay. Er I klar? Altså, Den der busk. du skal hoppe over den. Men Over den. Hvorfor brændte mig, tror jeg? Jeg gider ikke. Okay, jeg gør det. Vent lige 2 sekunder. Jeg går herind, ikke? Så jeg hopper over den der, okay? Med spredte ben. Er du klar? du brækker et eller andet. Det er det, jeg gider. Vent lige. Det er det, jeg ikke gider. Fuck! Det skærer, mand. Og så ser vi et... Okay, så. Vi ser et rigtig traditionelt rullefald.